Jeg skulle have haft mit GoPro sat op, det har jeg så heller ikke fået gjort, men det er fordi, den til ladning og min batteri det er tom. Jeg har været en tur i Tyskland. Hvis jeg ser lidt klatøjet ud, så er det fordi, jeg var tidligt op, har fået for lidt søvn i nat, og så har jeg kørt det meste af dagen. Og lige nu, der er klokken faktisk 00:03 søndag. Så det er simpelthen fordi, at jeg har gået og ventet lidt på, at det skulle være mørkt udenfor, og nogle forskellige ting, så jeg har fået lavet i løbet af dagen. Men man er nødt til at... vi er godt ind i sommerperioden. Sommertiden er skiftet, så det vil sige, at der er lyst længe. Og for at du kan få den her ordentlige effekt, synes jeg selv, er du nødt til at arbejde, når der er mørkt. Så hvis jeg ser lidt klatøjet ud, så er det altså fordi, jeg ikke drikker kaffe, og jeg har ikke noget EPO i kroppen eller noget som helst, så det, sådan er det. Godt, det var et ordentligt sidespring der. Og det er sådan noget her. Den der, og så den der. Den. Hvorfor sidder jeg så og holder en pause der? Jo, det er simpelthen fordi, jeg har så valgt at hjælpe en veninde med noget belysning også, som jeg også måske lige vil bringe ind i den her video, for at vise jer, hvad lys egentlig gør igennem en optagelse, fra at du sætter det op, til at du tager nogle øvelses, nogle prøver med hende og sådan noget, og så til at hun faktisk sidder i den belysning, som faktisk er den, som man siger, man går med, eller man sælger hende på, ikke? Lige et øjeblik, så skal jeg være der. Vi skal lige finde en dramatisk stemning her til jer. En diffuser. Ved du hvad? Jeg prøver lige at sætte de der tre hoved key lights på i stedet for. Nu skal vi lige se, om vi kan finde dem. Der var en. Der er faktisk de sidste to, de er derovre. Den er der, og den der. Der. Se, på sådan en lampe her, ikke? Som jeg brugte til at holde under mit hoved, og den samme, som jeg faktisk har over mit hoved her også. Der er sådan noget her på. Det her, det giver en meget skarp lys, og så kan du altid få et, der er behageligt for dit ansigt, og det er en diffuser. En diffuser gør, at du sådan set lige toner lidt ned for lyset, og gør det mere behageligt for din skintoning, altså din hud, og den måde, du fremtoner dig selv på. Som sagt, lys i min optik er spændende. Det var ikke mig, mand. Jeg siger til dig, du skylder mig penge. Kan du så smide de penge, mand? Og lad det gå lidt vildt. Johnny, han var lige ved at blive sindssyg. Men det var alt for i dag. Tak for nu. Okay, den er lidt langsom om at gå ud, men det er fordi, den har sådan en fin lader på. Den er så smart, den lys der, Brianovic. Jeg ved det godt. Se, så søger den rundt. Den kan ikke finde mig. Og får en lille mulighed for at finde mig. Der er lys på der. Hej Dags, hvad så? Velkommen til. Det er de brumbaniske ikke-værende nyheder. Men jeg vil sige, at jeg er meget, meget lys. Altså, man kunne måske godt tage den på shutteren. Og så sige, vi lægger lige nogle flere shutter på. Men prøv så at se. Det er så det der med, at du skal altid holde din shutter inden for dobbelt frame rate. Altså, din frame rate, der skal din shutter ligge dobbelt. Så det vil sige, at hvis du kører på 24, så skal den ligge på 48 eller 50. Hvis du ligger på 30, så skal den ligge på 60. Og lige nu, der ligger min faktisk på 100. Hvorfor den ligger på 100? Men så prøv at se, hvis jeg kører ned på 60, ikke? Øj, der er meget knald på det lys der. Og hvis jeg så vælger at ændre på det ved at så sige, den er, yes. Se, så forsvinder noget af min dybdeskarphed jo. Det kan du godt se. Så kan du se væsentligt bedre den lampe der om bagved, end du kunne før. Og det duer, ikke? Man skal have det der, hvor det er spændende og træls og lækker at se på, eller sådan noget vanvittigt. Ja, jeg har brugt 23 minutter på ingenting nu. Og så prøv at se, hvor jeg var før, ikke? Der var jeg helt heroppe. Det er lidt vildt, ikke? Men så prøv at se lampen for eksempel. Den er helt sløret nu, ikke? Og baggrunden er sløret. Og det er lidt lækkert at se på. Og så havde vi min shutter til at stå heroppe på 100. Den kunne faktisk sagtens, nej, den skal stå på 100, for ellers så laver den det der flikker. Og det er fordi lamperne kører på en frekvens. Lamperne kører på en frekvens, og den frekvens må ikke passe med din shutter, fordi så kommer det der flikker i dit billede. Så må vi se, om jeg kan få et eller andet skrabet sammen ud af alt det her langværende snak, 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 snik, snik, snak, snik, snik, snak, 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 snak,
Okay. Jeg har rundt den af 3 gange. Skal vi ikke bare sige, at du har ud af billedet, Brian, så var det det for i dag? Jo, det lyder som en for stiv, vi tager sin festlagkage. Okay. Tak for nu. For Johnny, han er lige ved at blive sindssyg. Det giver bare lige det sidste, det der lys om bagved. Det gør det altså. For satan, Bobby Olsen. Jeg ved ikke, hvad det er, men det giver bare et eller andet. Og så når man kommer herop, og så taler herinde i den her. Hej, mit navn er Brian. Du er landet på den danske brumbasse. Velkommen til. Og den kan ikke rigtig finde mig. Jeg er lige her. Der er jeg. Se, så er jeg bare lige herover. Jeg snakker bare lige til mikrofonen. Lige op i mikrofonen, altså. Hey, velkommen til. Du er landet på den danske brumbasse. Min kanal. Zum, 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 zum. For Johnny, han var lige ved at blive sindssyg. Af at vide, hvor fjollet Brian kunne være. Det kunne faktisk godt være, at jeg skulle prøve at se, om jeg kunne lave en ny synge-sang-video. Uden musik, hvor jeg prøver at lade være med at følge teksten. For eksempel så... så synes jeg selv, jeg synger godt. Ej, ej. Du må ikke lyve, Brian. What? Jeg lyver det længe, jeg lyver det længe. Og nu sidder jeg bare totalt og kigger over på den video her, for at se, hvor pæn og lækker og skarp jeg er. Lækker skarp, lækker skarp, lækker skarp, lækker skarp. Ja. Ja, det skal vi lade være med. Jeg ved det godt. Det er min fejl, det er min fejl. Åh, det er kun min fejl. Jeg tror, der er sket et eller andet i produktionen af mig. En fejl eller 3. Men det kan vi tage i en anden video. Nej, det behøves vi ikke. Det er private, tror jeg. Ja, jeg tror, vi holder til private. Nu kan jeg endelig få alt lyset ned, og så kan jeg få gjort klar til de næste video. Jeg har faktisk en masse videoer, jeg sådan har i tanken om, jeg skal lave til jer. Jeg har en plantevideo, jeg har noget haveredskaber, jeg har købt hjem. Jeg har nogle Tysklandsture, jeg har, men det skal bare det har jeg optaget der, så det skal bare klippet. Så jeg sådan set, og så har jeg et trommesæt, jeg gerne vil prøve af, og jeg har havde nogle flere videoer. En have, en plante, jeg skal have plantet over, fundet noget rigtig muld til, og så skal vi en tur i haven på et eller andet tidspunkt. Jeg har nogle videoer, jeg gerne vil lave omkring noget bushalløj til mine kollegaer. For eksempel, hvordan stiller du uret i bussen? Hvordan stiller du takografen, eller uret på takografen afgør sådan set også uret op i displayet, op i instrumentbrættet. Hvordan styrer du fyret? Det kan man nemlig fjernstyre, hvis man har en fjernstyring til det. Man kan trykke på en knap, så tænder det hver gang, du tænder bussen. Du kan trykke på en knap, så tænder den den ene gang, og du kan tidsindstille det. Du kan lave noget med en radiator, der kører ned langs med bussen. Den kan du også stille til, hvornår den skal springe fra, hvornår den skal være på og sådan noget. Og det vidste jeg for eksempel heller ikke. Og den slags information, hvis man ikke ved det, så er det egentlig ret nok at have muligheden for at gå ud og finde det. Samtidig så har jeg også en idé om, at jeg gerne vil lave en video om, hvordan man spænder bus fast, eller kørestol fast i bussen. Jeg har også en idé om, at jeg gerne vil ud og tage nogle billeder af min Überfyrste, mens han kører bus. Fordi det kunne være fedt at få en bus i bevægelse. Og så har jeg den her video her, jeg skal ned og lave sammen med Kevin Pedersen. Den glæder mig sindssygt meget til. Sindssygt meget. Musikvideo for Kevin Pedersen. Jeg glæder mig meget til at være en del af den. Jeg glæder mig meget til at se, om hvad resultat vi får ud af den. Fordi jeg har selv høje forventninger til den. Jeg tror, det bliver noget. Jeg tror, det bliver noget godt noget. Det satte sig i hvert fald stærkt på. Altså, lavede man det nok heller ikke, vel? Nej, tænker jeg heller ikke. Godt nok, så. Det er nogle af de små idéer, jeg går og ruller med, tanker, jeg har om fremtiden. Der er nogle flere videoer, jeg går og pusler med. Man skulle have været der videoer. Sådan nogle har jeg ind i hovedet, og det er ikke engang løgn, man skulle have været der lige om. Og det er man bare sjældent, og det er sjældent, der kameraet, det kører. Man altså, for dalen, people. People, I tell you. Crazy Danish Brian lifestyle. Og det er ikke Danish from Danmark, jeg snakker med. Det er Brianovic Brundal
den danske brumbasse. Mr. Brumbastic, telefantastic. Yes, det er mig. Mor himself. Godt, så har jeg snart brugt 29 minutter, og 53, 54, 55, 56, 57, 58, og nu slutter den. Tak for nu. Tak for det. Det var hyggeligt at møde jer. Hold den flyvende! Eller noget.